Hej og velkommen til det her webinar, som handler om, hvordan du skaber ro i dit hjemmeliv. Hvis du er her som forældre, så bliver du i løbet af webinaret her klogere på, hvordan du kan navigere i det her private livsvalg. Det er at tage ungerne hjem, men som man kan opleve alligevel bliver politiseret, diskuteret og kritiseret, både i ens eget individuelle liv, men også på samfundsniveau i medier og af fagpersoner. Du vil blive klogere på, hvordan du kan hvile i dit livsvalg, hvordan du kan skabe ro, og hvordan du kan navigere i, at ro i hjemmelivet ikke kun handler om ro i de ydre strukturer i jeres liv, men i høj grad også om den ro, du har indvendigt inde i dig selv, som er basen for den ro, du ønsker i jeres ydre liv også. Hvis du er her som politiker eller som fagperson, eller måske som pårørende til et menneske, som har valgt at leve hjemmelivet, så vil du også blive klogere på, hvordan de spørgsmål, du stiller, påvirker det menneske, du stiller dem til, og hvordan det kan være sårbart som individ at gå uden for fællesskabet på den her måde, og samtidig hele tiden skulle forsvare sin livsvalg. Så lad os bare komme i gang. Webinaret her, det er lavet med den intention at bygge bro og skabe forståelse, og som sådan er det derfor også en forlængelse af den bog, jeg har skrevet, som hedder Hjemmeunger. Det er den, du kan se på skærmen her. I den her bog, Hjemmeunger, der introducerer jeg læseren, som i det her tilfælde vil være dig, for de forskellige bakker og dale, der er i hjemmelivet. Vi taler om økonomi og om arbejdsliv og om din egen sociale trivsel, din børns sociale trivsel, når I lever hjemmelivet. Så kommer jeg ind på en masse af de myter, der hersker omkring hjemmelivet, for der er ikke så få, og alle de fordomme, man kan have, både hvis man selv overvejer at springe ud i det, men også hvis man som udefrakommende kigger ind på det og ikke helt forstår, og derfor antager en hel masse ting. Jeg taler ud fra min egen rejse. Jeg er nemlig på 9. år mor til hjemmeunger nu. Jeg har haft alle mine 3 børn hjemme nu. De 2 af dem så store, at de går i skole, og jeg har stadigvæk min datter på 3 hjemme. Så jeg taler om hele det her liv, jeg selv har etableret sammen med min ægtefælle, og om hvordan jeg har arbejdet på forskellige måder for at kunne have mine børn hjemme, samtidig med, at jeg har et arbejdsliv ved siden af. Den her bog, det er en håndbog ud i hjemmelivet, både for at leve det og også for at forstå det. Og det webinar, du lytter til nu, det uddyber og udfolder og konkretiserer, kan man sige, det jeg skriver om i bogen, sådan at vi ligesom taler ind i det, der handler om trivsel for dig og for dine unger, og så du kan arbejde med de strategier, der ligger til grund for bogen her. Derfor får du helt konkret værktøjer til både at finde roen, men også at bevare roen i det her liv med børnene hjemme. Hvis du er interesseret i at købe bogen her, efter du har lyttet til webinaret, så skal du bare sende mig en mail på den mailadresse, der fremgår af skærmen her, så sender jeg den til dig uden porto og med en personlig hilsen i, fordi at du har fundet vej til den gennem webinaret her. Det her med at vælge at have sine børn hjemme, det kan være meget mere end et personligt valg. Det er nemlig også et brud med nogle samfundsnormer, som er enormt stærke i Danmark. Vi går meget ind for institutionalisering af småbørn, og derfor kan det også vække en hel masse følelser, både i dig og i de mennesker, der er omkring dig, hvis du vælger noget andet til for din familie. Hvis du vælger at sige nej tak til institutioner og sige ja tak til selv at varetage omsorgsopgaven for dine små børn i dagtimerne også. Og den her proces med alle de stærke og nogle gange svære følelser, det kan vække i både dig og de mennesker, der er omkring dig, dem går man som forældre til hjemmeunger ligesom igennem sideløbende med, at vi skal etablere det her hverdagsliv for os selv og vores børn. Og det kan være enormt overvældende, fordi det er en stor og ukendt opgave, vi går ind i, men det kan også være en ensom og sårbar position at sætte sig selv i. Man kan komme til at føle sig alene eller forkert, og så kan man have et enormt behov for andre at spejle sig i, og det kommer især af det her med at forlade det etablerede fællesskab. Så kan man føle sig, hvem skal jeg så spejle mig i? Og det er netop derfor, at jeg har lavet det her webinar, fordi at du kan få indsigt i, at der er mange andre mennesker, der lever på samme måde som dig, og der er mennesker, du kan spejle dig i. Derfor dykker vi ned i det her webinar, som du kan se på skærmen, hvordan du kan stå stærkt i det her valg,
om at have dine børn hjemme, og det handler rigtig meget om at afklare, hvad dine værdier er. Det kommer jeg mere ind på lige om lidt. Så skal vi tale om praktisk ro, og det er sådan den helt overordnede med at skabe nogle rytmer og nogle strukturer og en hverdagslogistik, der ligesom hænger sammen, sådan at det bliver en rar hverdag at være i, og ikke bliver for overvældende. Der kan man sige igen, når vi træder uden for fællesskabet, vi har normalt en ramme at læne os op af, og når vi bliver forældre til hjemmeunger, så bliver det sådan, at vi selv skal skabe den her ramme. Og det får du nogle værktøjer til. Så skal vi tale om mental ro, og det er den her indre proces, man går igennem som forældre, eller man i hvert fald kan gå igennem som forældre til hjemmeunger, hvor vi skal arbejde med at slippe sammenligning og slippe de tvivl, som kommer både udefra og indenfra. Så skal vi snakke om social ro, og det er det her med at få sammensat et socialt liv, som er både roligt, men også nærende og givetigt for os. Når vi ikke benytter institutioner til vores børn, hvordan kan vi så skrue vores sociale liv sammen, så at både store og små får de sociale input, vi har brug for. Og så skal vi helt til sidst snakke om langsigtet ro. Hvordan kan vi arbejde med at skabe bæredygtige rammer for hjemmelivet på lang sigt? Så tager vi hul på den første del af webinaret, som handler om at få afklaret dine værdier. For når du har klarhed over, hvorfor du har valgt hjemmelivet, så bliver det også, så skaber det en indre styrke inden i dig, og det gør, at du har nemmere ved at navigere i hverdagens krav, men også andres forventninger til dig. Når du selv ved, hvorfor du har valgt hjemmelivet til, og hvad det er, der er betydningsfuldt for dig, så kan du referere tilbage til det, når du møder kritik udefra. Og så kan man spørge, som jeg har gjort på skærmen her, hvorfor er det vigtigt at have klarhed over det, jeg kalder, og mange andre kalder, dit hvorfor. Og det er det, fordi når du bevidst har valgt at gå hjemme, så møder du en masse fordomme og tanker og kritik og spørgsmål udefra. Og det kan være alt fra velmente råd eller kritiske kommentarer. Men i de situationer, der bliver det allermest sårbart som forældre til hjemmeunger, hvis vi selv egentlig er i processer på vej til at lande i, hvorfor vi lever det her liv, og hvorfor det er godt nok, og hvorfor vi har ret til at leve et liv, der er meningsfuldt for os. Og der bliver det rigtig vigtigt, at vi har klarhed omkring vores egne værdier, og også de bevæggrunde, der er for, at vi har valgt hjemmelivet. Det giver os nemlig mulighed for at stå fast ved vores valg, uden at lade os ryste af, at andre har en holdning til, hvorfor vi har valgt, som vi gør. Og det her med at have klarhed over sit hvorfor, det findes der ikke en formel på. Det kan være mange forskellige ting, der er dit hvorfor i hjemmelivet. For nogen, der er deres hvorfor, at deres børn ikke trives i institutioner, at de derfor tager dem hjem. Og der kan man sige, der bliver hjemmelivet jo en slags nødløsning, men det er også et hvorfor. For andre, der er livet som forældre til hjemmeunger noget, de har drømt om hele deres liv. Noget, de simpelthen vidste, inden de fik børn. De vidste, at de ville bruge deres tid i børnenes formative år på at være mest muligt sammen. Og det er også et hvorfor. For andre, der er det her med fravær af det, vi kalder hamsterhjul og roen i familielivet, som kalder dem mod hjemmelivet. For mange endnu, der medfører institutionalisering af småbørn, og det her med at skulle aflevere sit barn i institution, det medfører det, jeg kalder etisk stress. Det er den her knude i maven, som jeg tror, de fleste forældre, der har prøvet at adskille sig fra deres små børn, før både de og barnet var klar til det, at de kan genkende. Det er den der afhed i maven, der melder sig, når vi afleverer vores barn i institutioner og forlader institutionen. Og den her kropslige reaktion, vi får, når vi tager derfra, den bliver sådan lidt, eller ikke lidt, den bliver meget negligeret i det samfund, vi lever i. Det er bare sådan, det er. Det er okay, at vi får det sådan, at det går over igen. Men den her kropslige reaktion, den vil os faktisk noget. Det er et tegn for vores indre etiske kompas om, at vi er i færd med at handle på en måde, som er i uoverensstemmelse med vores værdier. Vi er simpelthen ved at gøre rovdrift på vores hvorfor. Fordi at forældre, der mærker den her knude i maven, de har simpelthen en kerneværdi om at handle i overensstemmelse med det, de synes, der er rigtigt og forkert, og at acceptere respektere deres børns tilknytningssprog. Så når vi vælger institutioner fra og vælger hjemmelivet til, så er det handler ofte om, at man sådan har en intuitiv fornemmelse af, hvad der er rigtigt og forkert for ens egen familie. Og hvis vi overhører de her kropslige fornemmelser, så har det ofte en pris. Vi kan simpelthen få det fysisk dårligt, vi kan få det psykisk dårligt. Og derfor er det så vigtigt at handle i overensstemmelse med vores mavefornemmelser, med vores intuition og med vores værdier, og lytte til det, som føles
meningsfuldt for vores familie. For mange familier, som vælger hjemmelivet til, så er det også drevet af et ønske om at være den i deres børns liv. Altså være den, der har alle de gyldne øjeblikke, være den, der har hele ansvaret. Det kan for nogen være fuldstændig utænkeligt, at man skulle gøre det. Jeg har i hvert fald ofte selv hørt, at det kunne jeg aldrig gøre. Hold da op, det kunne jeg slet ikke holde ud, og det kunne jeg aldrig gøre. Og det tror jeg er rigtigt. Jeg tror simpelthen, der er en sandhed i, at fuldstændig ligesom, at jeg aldrig nogensinde kunne holde ud og leve et liv i adskillelse fra mine små børn hver eneste dag, så er der andre forældre, som har det fuldstændig modsat, at de kunne simpelthen slet ikke håndtere det her evige samvær, og det er fuldstændig okay. Derfor er det også okay. Lige så okay det er at vælge institutioner til sine små børn, lige så okay er det at vælge institutioner fra til sine små børn. Det er bare ikke lige så almindeligt. Så allerede her i det, jeg taler ind i de forskellige hvorfor der kan være, så bliver det ret tydeligt, at hjemmelivet er et meget personligt valg. Det kan sagtens være, at en forælder til hjemmeunger ved siden af dig eller i din legegruppe har et helt andet hvorfor, end du har. Og det, der er vigtigt, det er, at vi selv er opmærksomme på, hvad er vores eget hvorfor, så vi kan referere tilbage til det, hvis vi mister roen. Vi er normativt opdraget til at tage beslutninger omkring vores familieliv og vores arbejdsliv, som bakker op omkring den her livsformular, som vi er blevet født ind i. Det er det, vi populært kalder samfundskontrakten. Og det handler om, at vi ligesom er opdraget til, at når at vi får børn, og barslen er slut, så skal børnene i institution, og begge forældre skal tilbage på arbejdsmarkedet. Og når vi så tillader os selv at mærke og lære at kende og også handle efter vores eget hvorfor, snarere end det her samfundsmæssige hvorfor, som er samfundskontrakten, så tager vi os også en frihed og en rettighed, som andre forældre før os, og også generationer før os, måske ikke har følt, at de har haft. Det her med at mærke efter og definere, hvad er det gode familieliv for min familie. Og det kan aktivere andre omkring dig, og gøre dem frustreret og vrede, og ikke forstå, hvordan du kan tillade dig at gøre det. Og her er tricket altså at holde fokus på dit eget hvorfor. Deres hvorfor, det er deres ansvar at tage stilling til. Du er kun forpligtet til at tage stilling til dit eget hvorfor, uanset hvilke spørgsmål eller kritikpunkter eller samfundsanalyser, du bliver præsenteret overfor. Og det her med at kende vores værdier, det er fundamentet for at finde ro i vores hjemmeliv, men også at bevare roen i vores hjemmeliv. Det er simpelthen de grundlæggende principper, vi skal navigere ud for, når vi har vores børn hjemme. Når du lever i overensstemmelse med dine værdier, så skaber det en indre ro, hvor at vi handler i tråd med det, der betyder allermest for os. Og det er simpelthen noget af det, der gør, at vi bliver modstandsdygtige i vores hjemmeliv, og kan håndtere både kritik fra andre, men også den indre kritik, vi kan mærke indenfra. For at styrke det her personlige arbejde med dine egne personlige værdier, og for at kende dit eget personlige hvorfor, så vil jeg gerne invitere dig til at lave den her refleksionsøvelse nu. Det behøver ikke være noget, der tager lang tid. Bare tag et øjeblik og sæt mig på pause og lære dit eget hvorfor i forhold til hjemmelivet at kende. Du kan tænke over, hvad fik dig til at vælge hjemmelivet, eller hvad får dig til at overveje at leve hjemmelivet med dine børn og din familie. Hvad er det for nogle ønsker, og hvad er det for nogle behov, som du forsøger at opfylde gennem det her livsvalg om at have børnene hjemme. Du kan skrive det ned, det du kommer til at tænke på, når jeg siger det her. Skriv det ned i stikord eller sætninger, og så behold det her stykke papir, når du føler dig i tvivl, eller når du møder modstand, enten fra andre omkring dig, eller inde i dig selv. Og du kan tage udgangspunkt i de 3 spørgsmål, jeg har skrevet her, som kan hjælpe dig med at afklare dine værdier, og derved finde frem til, hvad dit hvorfor er i hjemmelivet. Som du kan se på skærmen, så er det første spørgsmål, det er, hvad er vigtigst for dig i dit hjemmeliv? Er det nærvær, eller frihed, eller tryghed, eller er det noget helt andet? For mig helt personligt, der er en kerneværdi, det er frihed. Det er simpelthen friheden til at gøre det med min familie, som jeg har brug for at gøre. Det er jo bare for at give et eksempel. Nummer 2 spørgsmål, jeg har skrevet ned, som du kan overveje her, det er, hvilken slags barndom ønsker du at give dine børn? Og hvordan påvirker dit valg om hjemmeliv det her ønske og den vision, du har for din familie? Og det 3. spørgsmål, det er, hvad giver dig en følelse af mening i hverdagen? Og det er bestemt et vigtigt spørgsmål at forholde sig til. Hvis du vil have det konkretiseret mere, det her arbejde med at kende dine værdier, så vil jeg opfordre dig til at lave 3 værdikort. Det har jeg selv brugt rigtig meget. Lav 3 stykker karton eller 3 stykker papir, og så skriv de 3 vigtigste værdier, du selv har ned, og hæng dem op et sted,
hvor du tit opholder dig. For mig vil det være med kaffemaskinen, men det kan jo være hvad som helst, hvor du er ofte dagligt, så du får en helt visuel påmindelse på, hvad er det, der er vigtigt for mig i de her år. Og det kan måske virke banalt, men det kan virkelig være betydningsfuldt at blive gjort opmærksom på at holde fast i sig selv, når vi lever i den her kultur, der gerne vil rykke os væk fra det, vi mærker indeni, og hen imod det, vi har besluttet er vigtigt og rigtigt. Så er der hele aspektet, som bestemt ikke er mindre vigtigt, men som vi som mødre i hvert fald, og sikkert også fædre, kan have svært ved også at fokusere på. Og det er det her med, hvad får vi egentlig selv ud af at være hjemme med vores unger. Grunden til at tage det her med, det er fordi, at jeg synes, der er en tendens til, at vi kun taler om, hvad vores børn har brug for, som om, at det er forbudt eller forkert at fokusere på, hvad vi egentlig selv som mødre og fædre har brug for at få noget ud af. Og sådan synes jeg ikke, det skal være. Det her med at vælge hjemmelivet til, det giver nemlig også den forælder, der er, hvis det er en forælder, det kan også være to, afhængig af, hvordan I skaber jeres liv. Men det giver simpelthen forældrene en hel masse personlig udvikling, også i forhold til deres børn, men også i forhold til dem selv. Det er i hvert fald en livserfaring, jeg har taget med mig, og det er også noget, at jeg har fået ud af de mange samtaler, jeg har, når jeg har mentorforløb for forældre til hjemmeunger. At der simpelthen er en stor personlig udvikling i at gå hjem med vores børn. Noget af det, at jeg oftest får at vide, og som jeg også selv har erfaret, det er den her form for statusdød, har jeg valgt at kalde det, som vi kan opleve, når vi træder ud af den etablerede ramme, og hjem. Fordi det der med at stoppe med at arbejde og træde ud af rammerne for fællesskabet, så forstår folk ikke længere, hvad du er for en. Så kan du ikke længere svare, når vi snakker sammen, så siger vi, hvad laver du til daglig? Og hvis man så siger, at jeg går hjemme med mine børn, det er bare så svært for andre at forholde sig til. Og så kan vi ikke positionere os selv statusmæssigt i forhold til noget af det, der ligesom giver værdi for samfundet. Og det betyder, at vi skal finde vores status og vores værdi på en anden måde i nogle år. Og det er virkelig en stor personlig udvikling og indre proces, fordi vi opdager, at vores værdi som mennesker, det ikke er forbundet til det, vi producerer eller præsterer, men til dem, vi er, og den måde, vi lever vores liv på. Det her med at have glæde og lykke, eller frihed, eller nydelse, eller hvad du nu kom frem til, var din kerneværdi i forhold til dit hjemmeliv, som reelt formål med livet, altså det vi faktisk også handler ud fra. Det kan være enormt provokerende for andre mennesker, og det er simpelthen fordi, vi ikke er vant til på den måde, at vi må tage ejerskab over vores liv, og også træffe beslutninger ud fra det. Så det kan være både provokerende og intimiderende over for andre, men det kan også give os selv en dybere bevidsthed om det her med, at livets mening ikke altid findes i de ydre præstationer, faktisk sjældent findes det i de ydre præstationer, men i de relationer og den hverdag, som vi skaber for vores familie og for os selv. Og det betyder selvfølgelig ikke, at du nødvendigvis skal definere dig selv helt og aldeles gennem hjemmelivet. Man må gerne være mange kvinder eller mange mænd på samme tid, og det er vi jo alle sammen også. Men det betyder, at du ikke behøver at arbejde for at bevise, at du har værdi som menneske. Du kan arbejde, fordi du har lyst, og fordi der skal penge på kontoen, men det er ikke definerende for, hvem du er, og hvad du er værd. Hvis jeg sådan skal tale ind i personligt, hvad det har givet mig at være hjemme med mine børn, ud over tiden med dem, men i det personlige udviklingsperspektiv, så har jeg opdaget, at jeg faktisk er meget mere kreativ, end jeg vidste, jeg var, og at det giver mig enormt meget at være kreativ. Jeg har også opdaget, at det har fået mig meget mere ud i naturen at være hjemme med mine børn, og det handler simpelthen om, at hvis jeg var på arbejde væk fra mit hjem i 37 timer om ugen, så ville jeg have siddet på et kontor, og så ville jeg ikke have været de her 6-8 timer i sommerhalvåret ude i naturen, som jeg er nu, fordi jeg er hjemme med mine børn. Så der er en hel masse ting, der er også noget musik og noget dans og noget kreativitet, der fylder meget mere i vores liv nu, end det gjorde før i tiden. Og det kan være en rigtig god øvelse at have fokus på, hvad vi selv som personer og individer får ud af hjemmelivet, fordi der desværre tit bliver fokus på alt det, vi siger farvel til, og det er ikke fordi, jeg vil negligere det. Der er noget personligt fokus, som går tabt, men vi kan også få øjnene op for alt det, som vi får personligt ud af at være hjemme med vores børn. Og i forbindelse med de her tanker, så vil jeg invitere dig til endnu en refleksionsøvelse. Fordi jeg synes, du skal bruge lidt tid på at tænke over, hvad får du selv ud af at være hjemme med dine børn. Ikke i relation til dine børn. Ikke fordi det ikke er vigtigt, men fordi at jeg tror, det er det, der ofte driver valget for mange forældre til hjemmeunger. Det er relationen til deres børn og hvad børnene får ud af det. Men hvad får du som menneske ud af det? Og hvis ikke du allerede er hjemme med dine børn, så kan du tænke over, hvad du tror, du som menneske kunne få ud af at være hjemme med dine børn.
Og så skriv dine refleksioner ned og lav det om til sådan en hjemmefortælling. Alle de her 3 ting, vi har været ude i nu, hvad dit hvorfor er med hjemmelivet, hvad dine kerneværdier er i hjemmelivet, og hvad du personligt får ud af at være hjemme med dine børn. Fordi så kan du referere tilbage til den, når du vakler, hvilket vi gør som mennesker. Så kan du referere tilbage til den og sige, hvad var det egentlig, der var hele formålet med det her, hvad var det, jeg ville have ud af det. Når vi er afklaret omkring, hvad det er, vi vil, og hvad det er, der betyder noget for os, så er vi også bedre i stand til at stå stærkt i os selv, når vi bliver præsenteret for kritik udefra. Det vil vi gøre, særligt når vi tager sådan nogle ikke-normative livsvalg. Det er ikke sikkert, at det er direkte kritik, men det kan også være stemninger eller relationer, der bakker ud, eller noget andet. Og så er det rigtig vigtigt at have det her stærke anker i os selv, hvor vi ligesom kan sige, jamen det er det her, der er vigtigt for mig, og jeg er faktisk ikke forpligtet til at afvæbne eller afvikle andre folks kritik af mit livsvalg, fordi det handler ikke om dem, det handler om mig, og mine værdier, og min fortælling, og min personlige udvikling. Så nåede vi til punkt 2 ud af 5 i webinaret, og nu skal vi til at tale om, hvordan du opnår praktisk ro. Og her vil jeg gerne tale ind i, hvordan du skaber rytmer og strukturer og hverdagslogistikker, som kan understøtte det, du gerne vil med dit hjemmeliv. Og allerførst så skal vi tale om den her balance mellem struktur og fleksibilitet i dit hjemmeliv. Det lyder måske sådan lidt abstrakt, men det er ganske konkret, når du lever hjemmelivet. Og det jeg allerhelst vil sætte fokus på her, det er, at det er en individuel balance. Det er nemlig ikke det, vi er vant til. Det her med at skabe praktisk ro i dit hjemmeliv, det handler om at finde balancen mellem at have en struktur, der giver mening, så tingene ligesom glider, men også at skabe rum for, at der kan være en fleksibilitet, sådan at I kan tilpasse jer, både hvis jeres behov ændrer sig, men også hvis der opstår sygdom hos jer eller hos andre. I det her afsnit, der dykker vi ned i, hvordan du kan skabe daglige, men også ugentlige rytmer, som understøtter både dine børns behov og bestemt også din egen trivsel. Det, der er særligt for den her balance i hjemmelivet, det er, at der ikke findes sådan en one size fits all, som du kan ligesom plug and play ind i dit eget hjemmeliv. Og det kan være frustrerende i starten, fordi det er det, vi er vant til. Vi er vant til at kunne læne os op af, at vores hverdagsliv og vores rytmer og vores strukturer, de bliver tilpasset, at mor og far er på arbejde, og børnene er i institution. Det, der er smukt ved hjemmelivet, og som også kan være udfordrende ved hjemmelivet, det er, at I har friheden til at selv at definere, hvad er den gode struktur, og hvor meget fleksibilitet har vi brug for i vores hverdag, for at vores egen familie kan trives. Det betyder, at hvis du har flere børn hjemme samtidig, så ved jeg, at du ved, hvad jeg mener, når jeg siger, at det selvfølgelig kan være udfordrende, det her med struktur, fordi at børn i forskellige aldre kan have meget forskellige behov, og man kan hurtigt komme til at føle sig utilstrækkelig eller ud af stand til at skabe en struktur, som kan dække alle ens børns behov. Og det tror jeg mest af alt, det handler om, at forældre, der tager deres børn hjem, er utrolig ambitiøse i deres forældreskab og virkelig gerne vil dække deres børns behov. Det er ligesom derfor, at mange af os gør det til at starte med. Og hvis vi så er i perioder, hvor det er svært at dække alle vores børns behov, eller hvis vi er forældre til et barn, det er svært at dække det ene barns behov, så kan vi komme til at føle os mislykkede eller utilstrækkelige. Og det er fuldt ud forståeligt, men jeg har lyst til at minde dig om, at du er i den bedst tænkelige normering, du overhovedet kan være. Og der er ingen på den her jord, som elsker dit barn lige så højt som dig. Der er ingen, der vil gå så langt for at opfylde dit barns behov, lige så meget som du vil gøre. Og det er simpelthen en vigtig ting at have i baghovedet, at du er den bedste til at skabe den bedste tænkelige hverdag for dit barn, og også fordi det er dig, der kender dit barn allerbedst, det er dig, der kender dit barns behov, det er dig, der kender dit barns grænser, det er dig, der ved, hvor langt du kan gå, og hvornår du skal bakke ud, osv. Tænk på, at hvis du var en pædagog i en daginstitution, så vil du have en helt håbløs normering at slås med. Men som forældre til hjemmeunger, så er du måske en 1-2, eller en 1-3, eller en 1-4, afhængig af hvor mange børn du har normering. Og det giver altså meget bedre forudsætninger for at opfylde sine børns behov. For ligesom at give dig konkrete strategier og værktøjer til, hvordan du kan skabe den her struktur, så får du nogle eksempler på den næste slide her til, hvordan du kan strukturere dagene, og hvordan du kan skabe det her overblik i jeres hjemmeliv, uden at miste den fleksibilitet, som også er rigtig vigtig. For at inspirere dig til, hvordan du kan skabe den her rolige hverdag, hvor der er plads til både at have en eller anden form for struktur, men også at have en eller anden form for fleksibilitet, så har jeg valgt at indkapsle det med de her 3 kerneelementer, kalder jeg det.
Og det ene, det er de sociale fællesskaber, I indgår i. Det her med at finde eller skabe fællesskaber, som er meningsfulde, både for dine børn, men også for dig selv. Super vigtigt, og et ongoing arbejde, når man lever hjemmelivet. Så er der det her, der hedder tidsstruktur. At balancere aktiviteter i jeres hjemmeliv med jeres behov for pauser og jeres behov for fordybelse. Og når jeg siger ja, så mener jeg både dig og dine børn. Og det med at balancere aktiviteter, pauser og tid til fordybelse, det er jo så tricket at gøre, uden at blive alt for overvældet. Så er der det her med selvbestemmelse, og det er jeres mulighed for at bruge den frihed, I har skabt i jeres liv, til at forme den hverdag, I har brug for, efter jeres værdier, og også efter jeres behov. Og det lyder jo super nemt, når jeg ridser det op på den her måde, og det ved jeg godt, det er det naturligvis ikke i det levede liv. Der kan være tidspunkter, hvor vi lykkes mere eller mindre godt med det, og sådan er det for os alle sammen. Men det, der er godt ved at have dem, det er, når vi så mister roen i vores hjemmeliv, og det vil vi gøre. Det er ikke sådan, at jeg kan give dig en opskrift, og så er der bare roligt, og det hele er smooth sailing fra nu af. Men når vi har de her elementer, vi kan vende tilbage til, når vi mister roen i vores hjemmeliv, så kan vi sige, jamen hvad er det for nogle sociale fællesskaber, vi faktisk har brug for? Hvad er det for en tidsstruktur, vi har brug for i forhold til både at skabe plads til de aktiviteter, vi gerne vil indgå i, men også for at skabe de pauser, vi har brug for, og det rum til fordybelse, både derhjemme og ude, som vi har brug for. Og vi kan gå tilbage til den her selvbestemmelse med, hvordan I vil bruge jeres tid og jeres hverdag for at skabe plads til at kunne leve efter jeres værdier. Så det er en ting, igen, du kan referere tilbage til, hvis du føler, at I i jeres hverdag har mistet roen, og der er lidt for meget run på, og du føler, at det hele sådan blander sig sammen i en mudret masse, og du ikke helt kan skelne det fra hinanden, så vend tilbage til de her 3 kerneelementer og sige, hvad er det egentlig, vi har gang i? Hvad er det, der er vigtigst for os i forhold til de her 3 punkter? Og hvordan forholder de sig til det værdikort, jeg har lavet, og den hjemmefortælling, jeg ønsker at skabe for min familie? Den her, jeg har skrevet ind her med, kan vi have flere børn hjemme samtidig og bevare en eller anden form for praktisk ro? Det ved jeg, det fylder hos rigtig mange forældre til hjemmeunger, både dem, som allerede har flere børn hjemme på forskellige aldre samtidig, og dem, som overvejer at tage flere børn hjem, eller som har en hjemmeunge og overvejer at få en til. Og jeg forstår virkelig spørgsmålet. Jeg havde det også selv. Nu har jeg jo 3 børn og har haft dem alle sammen hjemme samtidig. Så svaret på, om man kan det er ja. Svaret på, om man kan bevare praktisk ro, når man har flere børn hjemme samtidig, det er også ja. Selvfølgelig med det udgangspunkt og det forbehold, at der jo ikke er nogen livsstil som forældre til mange børn, som er ren idyll og altid er super pæn og neat. Og der er det jo også vigtigt at sige, det skal jo ikke nødvendigvis ligne det, vi ser på Instagram og de der polerede udgaver af forældreskab. Sådan er det ikke, når du har børn i institution, og sådan er det altså heller ikke, når du har børn hjemme. Men hvis du selv er i overordnet trivsel, og du har skabt de rammer for din familie, som gør, at du kan være i overordnet trivsel, og som mor til småbørn i hvert fald, så ved jeg, at det for rigtig mange kvinder er muligheden for at kunne være sammen med vores børn. Hvis du har børn, som også er i trivsel, så er det en mulighed at have flere børn hjemme samtidig at sikre at dække alles behov og have en eller anden form for praktisk ro. Jeg vil sige, hvis du har et barn med særlige behov, eller et barn i mistrivsel, så kan jeg ikke udtale mig om det generelt i det her webinar. Det kræver simpelthen, at jeg kender til jeres specifikke situation. Og har du det, og du har brug for personlig sparring, så er du meget velkommen til at skrive til mig bagom på den mailadresse, der fremgik i starten af webinaret, og så vil jeg rigtig gerne spare med dig omkring, hvorvidt det kan lade sig gøre eller ej. Men det kan jeg simpelthen ikke udtale mig om generelt her. Men som jeg sagde før, hvis en pædagog, som har 10-15 børn mellem 2 år og 10 måneder og 6 år, kan tage sig af dem, at det kan man så tvivl ved, om de kan, men bare for at lave den her sammenligning, fordi det er den referenceramme, du skal have. Pædagogen holder af børnene, men pædagogen har ikke født børnene, og elsker ikke børnene som sin egen, som du gør, har ikke lige så indgående et kendskab til barnets behov, barnets triggers, barnets kompetencer, barnets områder, det skal udvikle sig på. Hele den her dybe forbindelse, som du har til alle dine børn, det er kun dig, der har den, og det gør dig de facto kvalificeret til at have dine børn hjemme. Undskyld. Nu fik jeg en tus i halsen, undskyld. Det her med, at
at have et barn hjemme, og så måske få et til barn efterfølgende, eller at tage et andet barn hjem fra institution og have hjemme samtidig. Det vil ændre på dynamikken i jeres hjemmeliv. Det betyder ikke, at det ikke kan lade sig gøre. Det kan det selvfølgelig godt. Det, der er med at blive forældre til mere end et barn, det er jo, at vi kan sige, at det er en absolut sandhed, at det aldrig nogensinde bliver, som da I kun havde et barn. Det kan aldrig nogensinde blive sådan, at du til hvert tidspunkt kan opfylde det her begge børns, eller alle 3 børns, eller hvor mange du nu har, behov, fordi det er sådan, det er at indgå i en flok og et fællesskab, som en familie er, og det er ikke en dårlig ting. Det er ikke en dårlig ting, at du nogle gange må bede dine børn om at vente. Det bliver de altså også bedt om i institutionerne. Så den her forventningsafstemning med dig selv om, at du ikke skal være overmor, der får det hele til at se glansfuldt ud, og som servicerer alles behov på alle tidspunkter af døgnet. Der må gerne være en rimelighed i det, selvom du vælger at tage dine børn hjem, fuldstændig ligesom der må være en rimelighed i det, når du vælger at sende dine børn i institution. Når børn i institution skal lære at vente på tur og alt muligt andet, så skal børn i familierne jo selvfølgelig også vente på det. Og der i ligger jo, at du kan lykkes med at have flere børn hjemme samtidig, fordi at vi skal være rimelige omkring, hvad det er, vi forventer af os selv og af vores børn. Men hvordan kan det så helt praktisk se ud, det her med at have en baby på armen og en tumling ved siden af sig, eller måske en tumling og en 5-årig og en baby på armen, afhængig af, hvor mange du har hjemme hos dig. Og det kan der være mange bud på, og det kan du i øvrigt læse en hel masse eksempler på i min bog Hjemmeunger. Det, der er vigtigt, det er, at du finder den opskrift, der er god for jer, baseret på det, du har gennemgået indtil nu i det her webinar. Men jeg vil gerne give dig et eksempel på, hvordan det har set ud hjemme hos mig, sådan at du kan se, hvordan det kan skrues sammen. Her får du et eksempel på et ugeskema, som det så ud hjemme hos mig, da jeg havde 2 børn. Min søn og min ældste datter, da de var henholdsvis 4 år og 2 år, havde jeg de 2 hjemme. Og det er sådan et ugeskema baseret på en familie, som er udpræget social. Det er 2 ud af 3 af mine børn og jeg selv. Så vi havde et meget aktivt skema. Det havde jeg brug for mest af alt. Det er ikke fordi, at det skal se sådan her ud. Tværtimod, det er sådan, det så ud for mig. Og der kan man se, at om mandagen gik vi i legestue med sangleje og frileg. Og om eftermiddagen hyggede vi derhjemme med kreative projekter. Om tirsdagen så var vi hjemme hos bedsteforældrene. Og om onsdagen var vi i legestue igen. Og så har jeg skrevet et praktisk tip ind her. Det er det der med at planlægge pauser for de mindste og være fleksible. Det kan jo igen lyde så mega nemt. Det er det jo ikke nødvendigvis. Men det har været rigtig vigtigt for mig i mit hjemmeliv at fokusere faktisk mere på at sikre at få pauser og rum til fordybelse, end at få aktiviteter nok. Og det lyder helt bizarrt, fordi jeg ved, at man som forældre kan være bange for, at der ikke er nok at give sig til, når man er forældre til hjemmeunger. Men det er helt modsat. Jeg har hele tiden skulle have, det er måske også det menneske, jeg er, men jeg har hele tiden skulle have fokus på simpelthen ikke at proppe for meget ind i vores ugeskema, fordi at jeg godt kunne komme til at fylde vores liv alt for meget ud, så der simpelthen ikke var pause til både de mindste egentlig, men også de største. Så det vil jeg gerne give videre, det tip. Ha' mere fokus på, hvordan du faktisk pauser jeres aktiviteter, end hvordan du propper din uge med aktiviteter. Så har jeg skrevet ind om torsdagen, der havde vi en hjemmedag, og det kan sagtens være, at det var en anden, det var bare for at give et eksempel, men jeg tog altid en hel dag ud til rengøring og udeleje og rolige aktiviteter derhjemme, fordi det havde vi simpelthen brug for. Også mig som mor og som menneske til ligesom at følge op på alle de ting, der også skal til for at drifte et hjem og for at koordinere med min ægtefælle og alle de her ting. Om fredagen havde vi så en privat legeaftale med vores venner eller med vores familie. Og igen, det her det er jo sådan, det så ud i min familie. Det, der er fantastisk ved hjemmelivet, det er, at du kan plotte det ind præcis, som det passer til jer og jeres egen behov inde i din familie. Og der er altså ikke en rigtig og en forkert måde at gøre det på. Og nu sagde jeg det her med, at jeg koordinerede med min ægtefælle, og der er det bare så vigtigt for mig at sige, det her med at være hjemme med vores børn, det gør, at vi tilbringer mere tid i vores hjem, end der er normen i Danmark. Og det gør, at vi får hjem, der leves i, og som bruges, og som derfor også roder og bliver beskidte og alt muligt andet. Og der er det bare så vigtigt at få fordelt de praktiske opgaver. Hvis du har en partner, så få fordelt de praktiske opgaver mellem jer, og få det i talesat, at din opgave, hvis du er den, der går mest hjemme, eller den, som er på børnene, dens opgave er at være på børnene, med det indebærer. Det er mad, og det er pusle og sove og putte og trøste og nusse og lege og alt det andet, og selvfølgelig rydder man løbende op i løbet af sådan en dag, men det er meget, meget vigtigt at få fortalt og få en fælles forståelse af,
at fordi en er mere sammen med børnene end en anden, så gør det altså ikke automatisk den hjemmegående part til husholderske. Så de her opgaver, som er ved at drifte et hjem praktisk i forhold til oprydning, handle, whatever det så end er, der fylder hos jer, de skal fortsat fordeles imellem jer, sådan at der ikke er en part, der brænder ud, fordi at man ikke bliver anerkendt for, at det stykke arbejde, man laver med børnene, det jo selvfølgelig er lige så hårdt som at være på arbejdsmarkedet i 37 timer om ugen. Og et tip, det er ikke sikkert, det fungerer for alle, det har fungeret rigtig godt for mig og min ægtefælle, det er det her med at tage puljen af praktiske opgaver, der skal fuldføres for at få familien til at hænge sammen og få hjemmet til at se, om ikke andet så nogenlunde ud, det er at fordele de her praktiske opgaver på faste ugedage. Det var også derfor, vores torsdag så sådan ud. Det var altså ikke kun mig, der havde det ugeskema om torsdagen, det var også min ægtefælle. Og så har jeg skrevet ind det her med at få praktisk hjælp af andre i hjemmemiljøet, når I er på udflugt. Og det er selvfølgelig ikke noget, du kan forvente af nogen, at de gør. Det er bare en erfaring, jeg har fået som mor, at hvis du er i et fællesskab, du er på udflugt med nogen, I på legeaftale, I mødes i en legegruppe eller et fællesskab eller et eller andet, så ser andre forældre, når du har brug for praktisk hjælp, det er noget af det allersmukkeste, som jeg har erfaret ved mine mange år som hjemmemor, det er, at alle ved jo godt, hvordan det er at have mange børn med på tur. Alle kender godt situationer, hvor man har brug for en ekstra arm, en ekstra hånd, en ekstra favn eller et eller andet, og det opstår ligesom af sig selv, den her synergi med, har du brug for hjælp, skal jeg ikke lige, så det kan du måske ikke regne med, men alligevel glæde dig til måske at opleve, at du selvfølgelig ikke står helt alene, når du er på tur med en hel masse andre mennesker, fordi alle har en interesse i at etablere de her fællesskaber, og den her stemning er, at vi selvfølgelig hjælper hinanden. For lige at binde en sløjfe på praktisk ro, og det her jeg siger med at anerkende, at den der bruger, hvis der er en der bruger mest tid med børnene, jo selvfølgelig ikke skal være husholderske, men at de praktiske opgaver fortsat skal fordeles mellem jer, hvis I er to. Det er noget af det, der skaber den ultimative praktiske ro, det er klar rollefordeling og klar opgavefordeling. Hvis du er i en situation, hvor det er den ene af jer, der er mest på børnene, og den anden af jer, der arbejder mest, så er der også fravær af de forældreskænderier, som vi kender allerbedst fra hamsterhjulet, nemlig det her med, hvem tager den her tandlægetid, hvem tager den her lægetid, hvem tager barnets første 5.000 sygedage og alt det andet. Det her med, at vi har fordelt, jeg gør det, og du gør det, og der er ingen, der er ikke noget, vi skal debattere eller genforhandle løbende, fordi der er en klar fordeling af både tid med børnene, men også de praktiske opgaver. Det skaber den ultimative praktiske ro. Så nåede vi til punkt 3 i det her webinar, hvor vi skal tale om, hvordan du opnår mere mental ro i dit hjemmeliv. Og på skærmen her, der kan du se et outline for, hvad jeg vil tale om i dag. Eller under det her punkt, undskyld. Vi skal snakke om det her med, hvordan vi kan håndtere følelsen af, at vi skal retfærdiggøre vores valg om at leve hjemme med vores unger. Og så skal vi snakke om, hvad vi kan gøre, når tvivlen rammer os, i forhold til, om vi er gode nok til det, vi gør, eller om det er rigtigt, at vi lever det her hjemmeliv med vores børn. Og hele det her, det skal slå en sløjfe på, hvordan vi går fra at have internaliseret en præstationskultur til at udleve en nærværskultur. Så skal vi tale lidt om, hvordan vi kan håndtere den her følelse af at skulle retfærdiggøre vores valg. Og det første overordnede og ret irriterende svar, jeg har på det er, at det skal vi ikke. Vi skal ikke håndtere det, og vi skal ikke retfærdiggøre vores valg. Ligesom at forældre, der har valgt en institution til for deres børn, selvfølgelig ikke skal forsvare eller forklare over for andre forældre, eller bedsteforældre, eller fagpersoner, eller hvem nu end det er, der kan have en holdning til det, politikere for eksempel, at de ikke skal forsvare, hvorfor de har valgt, som de har valgt, så skal forældre til hjemmeunger selvfølgelig heller ikke retfærdiggøre over for andre, hvorfor vi har valgt, som vi har valgt. Der er ikke nogen af os, og heller ikke dig, som lytter til, hvad jeg siger lige nu, som er forpligtet til at skulle forsvare, hvorfor at vi har valgt en bestemt måde at leve for os, som er meningsfuld for os. Men der er forskel på at skulle forsvare og forklare for at retfærdiggøre sit valg, og så på at indgå i de her meningsfulde, nysgerrige, refleksive samtaler med en samtalepartner, som faktisk er rigtig interesseret i vores livsvalg.
Og det første, de her forklarende og forsvarende samtaler, dem gider vi ikke bare sige nej tak til at indgå i de samtaler, men det sidste, det gider vi godt, i hvert fald hvis vi er et sted, hvor vi er landet selv. Det første her, det er baseret på fordømmelse, og det kommer af andre folks skam, og det er deres at tage sig af. Den behøver du ikke at gå ind i, og du behøver ikke nære den, og du behøver ikke afvæbne den. Det er slet ikke dit, den skal bare sendes tilbage til den person, den kom fra. Og den sidste her, det gider vi godt. Det gider vi, hvis vi selv er nået til et sted i vores egen udvikling, hvor vi faktisk har lyst til at tale med andre om vores valg. Hvis du ikke endnu er landet i dit livsvalg, så er det helt okay at sige, ved du hvad, det vil jeg rigtig gerne tale med dig om, når vi selv er landet i det, og jeg har nogle indsigter, som jeg selv har tænkt nok over til at have lyst til at dele det med andre. På den måde, hvor vi gerne skærme os selv lidt, fordi det er sårbart at træde ud af en etableret ramme og ind i en ny. Så det er helt okay at sige, jeg kan godt forstå, at du gerne vil have den samtale med mig. Jeg synes egentlig også, det kunne være interessant. Jeg vil gerne lige sætte den på pause, og så tage den med dig på et andet tidspunkt, når jeg selv er landet lidt mere. Og det er helt legitimt. Men hvis du kan mærke det her med, at din samtalepartner er rigtig interesseret i at forstå, hvorfor du lever, som du gør, hvad der har været intentionen, hvad er dit hvorfor, hvad er dine værdier, hvordan er det at leve det her liv, så kan der faktisk komme rigtig meget godt ud af de her samtaler. Det kan både rykke noget sådan helt samfundsmæssigt, at vi får en samtale i gang om, hvad er hjemmelivet? Hvordan er det, det ser ud i praksis, frem for alle de her myter og fordomme, som hersker, fordi vi ikke rigtig har de her samtaler. Men det er okay, inden du går ind i en samtale omkring dit livsvalg, at du ligesom mærker efter og spørger ind til, hvad er intentionen omkring den her samtale. Hvis det er uklart for dig, så spørg. Og det er altså helt okay at have det her behov for at forventningsafstemme, når man som minoritet går ind i en samtale, som du måske har nogle erfaringer med fra tidligere, kan være ubehagelig for dig. Hvad gør vi så, hvis den her følelse er at skulle retfærdiggøre vores valg, hvis den ikke kommer udefra, men hvis den kommer indenfra, ind i dig selv? Den her tvivl om vi er berettiget til at gøre, som vi gør i vores liv, den er ofte ikke kun noget, der findes i vores tanker, men som et resultat af den norm, vi oplever i samfundet. Det her med, at når vi kigger væk fra os selv, og væk fra det liv, vi selv lever, når vi ikke er i fællesskaberne i hjemmelivet, men i alle andre arenaer af vores liv, så oplever vi det her med, at omsorg for småbørn i høj grad er professionaliseret. Altså at det er noget, man skal tage en bestemt uddannelse for at være kvalificeret til. Så vi kan have en indre stemme, som kan fortælle os, eller sådan så tvivl om, hvorvidt det er i orden, det vi gør, om vi er kvalificeret til at træffe det her livsvalg. Og der bliver rigtig vigtigt, både for mig at sige til dig, men også at du kontinuerligt siger til dig selv, at forældreskab, det kræver altså ikke en særlig ekspertise eller faglighed at varetage. Så når forældre til børn i institutionen selvfølgelig kan varetage omsorgsopgaven og udviklingsopgaven og alt det andet for deres børn, opdragelsesopgaven i weekenderne, så kan de det selvfølgelig også, hvis de tog deres barn hjem og var sammen med dem i hverdagene. Det kræver ikke en særlig form for ekspertise eller faglighed, fordi det, der gør, at du lykkes med dit hjemmeliv, det er noget, der bygger på en relation, som er stærkt funderet i kærlighed, ubetinget kærlighed og nærvær og tryghed. Så det har meget lidt med faglighed at gøre, og rigtig meget med personlig relation at gøre. Så selvom at det kan føles som om, at det er din egen indre kritiker, som giver dig den der følelse af at skulle forsvare dit livsvalg, og at det så deraf skulle være noget, der er galt med dig, at du ikke kan hvile i den her indre ro, så har jeg lyst til at tage ansvaret lidt væk fra dig og placere den der, hvor den hører til. Og det er nemlig, at den her indre kritiker tit er et resultat af, at vi har internaliseret nogle normer, som kan være enormt svære at aflære os. Og det kan de faktisk stadig være. Jeg har den stadigvæk. Ofte så indtræffer min, hvis jeg bliver konfronteret med mennesker på min egen alder, der har opnået en hel masse fagligt, så kan jeg blive usikker på, hvorvidt at jeg overhovedet har en berettigelse her i verden. Det er bare for at sige, at den kan have mange forskellige former i vores liv. Men selvom du har et stærkt hvorfor, som vi har øvet os på indtil nu i det her webinar, så kan man stadigvæk godt få den følelse af, at den her indre kritiker dukker op og føler, at vi skal retfærdiggøre, hvorfor det er i orden, vi lever det her valg, eller det her livsvalg, eller hvorfor vi overhovedet er kvalificeret til det. Og her kan det hjælpe, hvis du
identificere i hvilke situationer, eller måske i hvilke relationer, altså er det i forhold til et bestemt menneske, eller i forhold til en bestemt situation, at den her tvivl og følelse af utilstrækkelighed, eller hvad skal vi kalde det, mangel på berettigelse til at leve dit livsvalg, at den dukker op i dig. Er det måske på dage, hvor du er særlig presset og ikke føler, at du gør det godt nok, at du kan blive i tvivl om du overhovedet har ret til at leve det liv, du lever, eller er det, når du ser på sociale medier, og andre gør det på en anden måde, eller andre lykkes med noget. Altså, hvad er det, der trigger dig, når du får den her følelse? Når du kender de her udløsende faktorer, har jeg valgt at kalde dem, så kan man bedre enten tage hånd om dem, eller også bare acceptere, at de er der, uden at lade dem definere dig. Det er vigtigt for mig at sige, at fordi vi kan have svære dage i hjemmelivet, så er det ikke ensbetydende med, at vi ikke gør det godt nok, eller at vi ikke egner os til det, eller at vi ikke er berettiget til at leve på den måde. Det betyder faktisk bare, at vi havde brug for mere ro, eller mere støtte, eller mere hjælp, end vi lige fik på den her givne dag, hvor det hele var lidt svært. Lad os lige prøve at gå lidt mere ind i den her. Hvorfor er det, at vi kan have en indre stemme, som får os til at føle, at vi selv har et behov for at retfærdiggøre vores valg. En ting er nemlig, at andre mennesker kan få os til at føle, at vi skal retfærdiggøre vores valg, men det der med at have en indre stemme, der hele tiden har lyst til at retfærdiggøre, det kan jeg huske, det fyldte enormt for mig i de første år af mit hjemmeliv, og jeg ser det fylde enormt, særligt hos kvinder faktisk, i de første år af deres hjemmeliv. Så jeg har lige lyst til at gå lidt mere ind i den, så du kan få en forståelse af, hvad er det for en stemme, hvad er det for noget, der foregår inde i dig, når du, selvom at du brænder så meget for det her hjemmeliv, selvom du er så stærkt afklaret med dine værdier, og hvorfor du gerne vil det her, hvorfor er det så, at du kan have den der snert af dårlig samvittighed, eller følelse af, at hvorfor skal jeg have lov til at have det så godt, altså hvorfor skal jeg have lov til bare at gå herhjemme og hygge mig med mine børn, når alle andre tager på arbejde, den der hammer, vi kan have oven i hovedet, som kan gøre, at vi kan føle os forkerte, eller kan gøre, at vi føler trang til at hele tiden at fortælle om, hvorfor vi gerne må gøre det, vi gør, både til os selv og til andre. Og jeg var lidt inde på det lige før, det her med internaliserede normer. Det er nemlig en kæmpe stor del af det, særligt fordi, at det har væk fra institutionalisering, som har været så vigtigt i forhold til nogle af de andre ting, jeg også kommer ind på, men ind i familien igen, at vi simpelthen gør familien til eksperten, og fravælger alle de udefrakommende eksperter, som vi ellers sådan samfundsmæssigt og normativt har lænet os rigtig meget op af. Det er et kæmpe, kæmpe normativt ryg, som vi tager som forældre, som selvom det egentlig er et personligt valg, og som ikke nødvendigvis er et politisk motiveret valg, eller et kulturkritisk motiveret valg for os hver især, så taler det ind i en debat omkring noget normativt og noget samfundsmæssigt, som vi jo ikke nødvendigvis har lyst til at være en del af, men som vores livsvalg ufrivilligt positionerer os ind i. Vi vokser nemlig op med de her bestemte idéer om, hvordan tingene bør være, når vi er forældre. Og hvis vi træffer de her valg, hvor det går imod normen, og hvor det går imod de her idéer om, hvordan tingene bør være, så kan vi komme til at føle os både forkerte, men også sådan lidt ud af synk med samfundet, at vi ikke helt passer ind nogen steder. Det er en rigtig svær følelse for et menneske at rumme, at vi er uden for fællesskabet, eller folk ikke forstår, hvad det er, vi vil. Og derfor kan vi have et behov for at overforklare, for at retfærdiggøre, for at få folk til at forstå. Og vi kan også blive bange for at komme til at træde nogen over tæerne, eller gøre noget forkert over for vores børn, når vi går imod den her stærke normative fortælling om institutionalisering. Så der er rigtig meget på spil i forhold til de her internaliserede normer, som kan gøre, at vi hele tiden har behov for at forklare og forsvare og retfærdiggøre, at vi tager vores unger hjem. Så har jeg skrevet janteloven på, fordi jeg oplever ikke, det er noget, vi taler særlig meget om længere, men jeg kan bare se den stadig gennemsyre forældres tankegang, når de fortæller mig om det her med, jamen det frustrerer mig faktisk, at jeg kan blive ved med at mærke, at jeg har det her behov for at forklare og forsvare mit livsvalg. Og også over for mig selv, det er ikke nødvendigvis en ydre samtale, det kan være en indre dialog, vi hele tiden har med os selv, hvor vi sår tvivl om vores egen berettigelse og vores egen livsvalg. Hvorfor bliver den ved med at være der? Og der er altså noget jantelov på spil her, selvom den er ikke så køn at tale om, men den er bare sådan en kulturel arv, som er en del af den danske DNA, og selvom vi ikke sætter ord på, at det er det, der påvirker os, så er det bare de her elementer med, at vi ikke skal tro, at vi er noget særligt. Og det kan gøre det virkelig svært at stå fast på et valg, som afviger så meget fra flertallet, fordi det kan få os til at føle, at hvad nu hvis de tror, jeg synes, jeg er noget særligt, at jeg kan
have lov til eller have ret til at træffe det her livsvalg. Den her følelse af, hvem er jeg at tro, at jeg kan have ret til at gøre noget, der er så radikalt anderledes end alle andre, og at jeg jo tror, at jeg kan gøre det godt nok, det fylder også for mange. Og hvem er jeg at tro, at jeg kan erstatte en pædagog i mit barns liv? Og det, når man siger det på den måde, så er det jo helt galt, for det er jo slet ikke det, vi skal, men det kan være de tanker, der fylder. Men jeg tror andre nu, at jeg tror, at jeg er bedre end dem, eller at jeg kan klare det hele selv, og det er simpelthen så nedbrydende for vores selvværd og for vores selvfølelse, at vi har den her nedbrydende retorik som en del af vores danske DNA, og også som vores DNA som forældre. For den er hverken særlig køn eller særlig opbyggelig i forhold til det her med at komme frem til, hvad er et meningsfuldt liv for mig og for min familie, og for at kunne føre det liv med vores familie, at vi sådan har den her mentalitet, der sådan har en iboende, udskammende flokmentalitet i sig, og der er sådan en iboende trussel i det også, at hvis du begynder at tro, at du er mere end alle os andre, så får du på puklen. Altså det er den følelse, vi har, vi bliver bange for, at nogen bliver sure på os. Det janteloven gør, og som jeg observerer hos forældre til hjemmeunger ofte, det er, at den skyder den her individuelle skam over på den, som man mener er ansvarlig for at aktivere den her individuelle skam. Og det er en hård, men vigtig aflæringsproces at lande i, at andre menneskers behov for at gøre os lille eller ikke berettiget til at tage det livsvalg, som vi har truffet, det faktisk i 9 ud af 10 tilfælde handler om deres egen skam, og det er altså deres egen. Så selvom at du som mor eller far aktiverer andre menneskers skam ved det livsvalg, du træffer, så er du altså ikke ansvarlig for at tage den skam fra dem, fordi den bor inde i dem, og det er deres at tage sig af. Så den er vigtig, oplever jeg igen og igen, at vi bliver opmærksomme på, at vi gerne må sige nej tak til at skal afvikle andre menneskers skam, som bliver aktiveret som følge af et livsvalg, som vi har truffet for os selv og vores egen familie, som i realiteten ikke har noget som helst med de her mennesker at gøre. Så har vi den feministiske arv, og den er jo en klassiker her, den har jeg virkelig skulle debatteret meget, når jeg snakker om hjemmelivet, og om at være kvinde, der vælger at gå hjem med mine børn. Fordi at feminister jo har kæmpet for kvinders rettigheder og ret til at have frie valg i årevis. Og det har været nødvendigt, og det har været godt, og jeg er meget, meget stolt af at stå på skuldrene af vores allesammens mødre og mormødre. Det har bare også samtidig skabt den her stærk fortælling om, at kvinders værdi og ligeværdighed og ligestillethed er tæt knyttet op på vores evne til at være økonomisk selvstændige og være aktivt deltagende på arbejdsmarkedet. Og det udspringer af den her historiske kamp, hvor kvinder skulle frigøre sig økonomisk, og fra at være undertrykt økonomisk, men også for de her begrænsende kønsroller. Og det har været, gentager jeg lige, en vigtig kamp, men det har bare også gjort, at det i dag kan, den her arv, vi har med os, den feministiske arv, det gør, at det kan opfattes som et tilbageskridt, snarere end et bevidst og værdifuldt valg, når at vi går hjem med vores unger. Og i virkeligheden handler det egentlig ikke om kvindekamp for mange. Måske er der noget indirekte i det, men jeg oplever mere, at det handler om ikke at gå tilbage i tid, men at tage ejerskab over sit liv og sin tid og sin tilværelse som kvinde, og i stedet for at gå ind i andre menneskers kamp og andre menneskers opfattelse af, hvad der er ligestilling for kvinder, så simpelthen gå ind i sit eget liv og sige, jamen, hvad er det, der er væsentligt for mig, og så prioritere at leve det liv og gøre sig selv fri på den måde, at man ikke skal leve op til at være en bestemt form for kvinde, men at man må være den kvinde, og der er også den mor, som man selv har brug for at være. Den sidste, jeg har taget med, det er den der moderne produktivitetskultur. Altså den måde, vi er vant til at definere værdi, fordi vi lever i en tid, hvor effektivitet og produktion og økonomisk output har ofte direkte lighedstegn med, hvad vi har af personlig værdi. Jeg var også inde på det før, men fordi at vi prioriterer de her ting så meget i forhold til at give os selv personlig værdi, det er den statusstød, jeg snakkede om før, så kan det også blive opfattet som mindre værdifuldt, hvis vi træffer livsvalg, som ikke passer ind i, hvordan samfundet anerkender os som værende værdifulde som mennesker. Det er svært gennem hjemmelivet at komme med ydre resultater og måltal og synlige karriere,
bedrifter, fordi vi jo har valgt noget andet i et stykke tid, og derfor kan det være svært at forstå for andre, men også for vores egen indre stemme, der er vokset op med, at vi skal klare os godt i skolen, og vi skal arbejde, og vi skal arbejde, og vi skal stige i graderne, og vi skal køre op på karrierestigen, og alt det der andet, den bliver ligesom udfordret, den her indre stemme af, at vi lige pludselig vælger noget helt andet, som vi måske ikke altid har mærket særlig meget til, før vi fik børn. Så det kan skabe den her produktivitetskultur, en følelse af, at man som forældre til hjemmeunger skal bevise, at man stadigvæk er produktiv på en eller anden måde, at vi stadigvæk skal kunne bevise og fremføre, hvad har vi opnået i dag, og hvad har vi bidraget med i dag. Og det kan være enormt svært, når at det, man beskæftiger sig mest af alt med, det er det cirkulære omsorgsarbejde, for det kan man altså ikke sådan lige tage frem og vise, at se her, hvad jeg har lavet i dag. Og det gør ofte, at jeg kan se, at forældre til hjemmeunger, de kaster sig ud i og tilføre produktive elementer til deres hjemmeliv, som egentlig ikke er indrestyret, men som er forårsaget af, at vi føler, at vi skal bidrage med noget andet, end at gå hjem med vores unger. Og den var jeg også selv igennem i de første spæde år af mit hjemmeliv. Der er ikke noget forkert med at have det sådan. Det er bare for at italesætte, at hvis du lige pludselig føler en trang til, at du skal koble freelancearbejde eller struktur, eller en helt vildt struktureret hverdag på dit hjemmeliv, så er det godt, hvis det er indrestyret, og det er det, du har brug for. Man kan have et behov for at have et arbejdsliv ved siden af, det har jeg altid selv haft. Man skal bare være utrolig opmærksom på, at man gør det for sin egen skyld, fordi man har det her behov, eller om det faktisk er en del af det her med at skulle retfærdiggøre vores valg som forældre til hjemmeunger. Så vil jeg bare til sidst sige det her med, du skal ikke søge bekræftelse hos andre mennesker, som ikke forstår dit valg. Lad være med at prøve at overbevise dem, der slet ikke forstår, hvad det er, du har gang i. For det er ikke til forhandling, når vi går hjem med vores unger. Du har ret til at leve på den her måde. Du har ret til at gøre det, som føles vigtigst for din familie. Og så er det også helt okay, at nogle dage er svære. Det betyder ikke, at der er noget, der er forkert, eller at du skal ændre på dit valg. Det betyder bare, at du, selvom du har taget dine børn hjem, jo fortsat kun er et menneske. Og ligesom at du kunne have hårde dage som forælder, hvor du føler, at du ikke rigtig lykkes med noget, hvis dine børn var i institution i dagtimerne, så vil det selvfølgelig også være sådan, når du har dine børn hjemme. Og så vil jeg gerne tale ind i det her med tvivl, fordi at vi ofte taler om tvivl som noget, der er skamfuldt. Hvis vi begynder at tvivle på vores valg, så må det være fordi, at der er noget, der er forkert. Den vil jeg gerne reframe, så vi snakker om tvivlen som vores ven. Det her med at have tanker om, er jeg nok, og gør jeg det rigtige? Kan jeg virkelig klare at have mine børn hjemme, eller vil jeg fortryde at have mine børn hjemme? Vi er vokset op med, at hvis vi tvivler, så er det fordi, der er noget, der er galt. Jeg har en helt anden oplevelse af det. Jeg tror, at tvivlen er vores ven. Jeg tror, at tvivlen holder os til ilden. Jeg tror, at tvivlen kan være vores drivkraft. Og jeg tror, at det er rigtig sundt og godt, at du en gang imellem vender tilbage til de her spørgsmål i dit hjemmeliv, fordi at hvis du har flere børn, så bliver de ældre, og behovene udvikler sig, ændrer sig. Din egen behov kan udvikle sig og ændre sig. Der er ting, der kan gøre, at det er aktuelt og relevant at genbesøge de her ting, de her spørgsmål om du kan klare det, om du vil fortryde dit valg. Prøv at tage tvivlen i hånden og mærk efter med jævne mellemrum. Hvad er det, den vil mig, den her tvivl? Og hvad er svarene egentlig på de her spørgsmål, hvis jeg nu lægger alle de indre stemmer af kritik fra mig, og kun ser på mig selv og min familie? Gør jeg det så godt nok? Kan jeg stadigvæk klare det? Og føler jeg stadig, at jeg ikke vil fortryde mit valg? Jeg snakker ofte med forældre til hjemmeunger, eller forældre, der overvejer at beholde deres børn hjemme efter barslen er slut, eller som overvejer at tage deres børn ud af institution og hjem efter de startede institution, fordi det føles forkert. Og noget af det, der ofte fylder hos forældrene her, det er det her med, jeg kunne faktisk ikke ret godt lide at være på barsel, og jeg synes, det var ensomt, eller jeg sov stort set aldrig, og jeg var meget alene, og jeg kunne ikke helt finde ud af, hvad jeg skulle med mit liv, og så er man bekymret for, men kan jeg så leve hjemmelivet? Og der bliver det bare rigtig vigtigt at sige, at det er faktisk slet ikke sammenligneligt at have en barsel, som altid er en udløbsdato på, hvor der er nogle sociale forventninger til, hvad du skal, når du er på barsel, og hvor du er totalt overrumplet og stadigvæk i færd med at lande i dit forældreskab. Noget af det, jeg synes, der er allermest brutalt ved barsel, det er, at det skal føles som sådan en boble af lykke og luft og tid sammen, og det er det jo også på mange måder, men for mange nybagte forældre er det også fuldstændig overrumplende at få et barn, og man når næsten ikke at lande i det, og nyde at være blevet forældre, før at barslen er slut. Og der vil jeg bare sige, at hjemmelivet er noget helt andet. Det føles ikke som en udvidet barsel. Det er meget mere
aktivt end det mange oplever på barsel, men der er også en helt anden følelse af fællesskab og nærvær og tid til at være sammen som familie, fordi at man omgiver sig med mennesker, som har valgt, ligesom en selv, at forlænge tiden sammen med deres børn og blive ved med at være sammen, og som har taget ejerskab over deres liv og defineret dem selv på en ny måde. Så jeg synes, det er vigtigt at tage med sig, at hvis man synes, at barslen har været svær, så er det ikke nødvendigvis ensbetydende med, at man ikke kan trives i at have sine børn hjemme. Så er vi nået til det fjerde punkt i det her webinar, som handler om, hvordan du opnår social ro ved at sammensætte et roligt og nærværende socialt liv. Der vil jeg tale om 2 forskellige ting, og så vil jeg give dig en lille øvelse, som du kan tage med dig for at finde rundt i, hvordan du skaber det her nærende sociale liv, og deraf følgende social ro. Vi skal snakke om det her med, hvordan vi skræddersyr vores sociale liv, når vi har børnene hjemme, så det passer til vores families specifikke individuelle behov, og så det skaber en rytme, som vi trives i. Og så vil jeg tale lidt ind i det her med at skabe ro i hverdagen ved at prioritere det, der giver værdi for din familie. Hvordan gør vi det helt konkret? Og der får du en øvelse om, hvor du lærer at prioritere, eller hvor du øver dig i at prioritere dine sociale forpligtelser. For at komme med eksempler på, hvordan du kan skræddersy jeres sociale liv, så det passer til jeres egen behov og jeres egen rytme, så får jeg lyst til at dele, hvordan det var for mig, dengang at jeg gik ind i hjemmelivet. For jeg havde nemlig sådan en forventning om, at hvis ikke jeg sendte, der havde vi kun vores søn, og det var så ham, jeg gik hjem med. Og der havde jeg en forventning om, jamen så må jeg jo på en eller anden måde skulle rekonstruere det her sociale liv, som institutionerne kan tilbyde ham, og hvordan delen får jeg gjort det? Hvor skaffer jeg lige en stor flok jævnaldrende, som han kan hænge ud med 6-8 timer om dagen, og på det her tidspunkt var min søn altså 1 år gammel, men det var den tænkning, jeg havde med selv fra institutioner. Jeg troede, det var det, jeg skulle. Langsomt gik det jo så op for mig, at for det første, så har mit 1-årige søn overhovedet ikke behov for at være så meget sammen med jævnaldrende overhovedet, men at det heller ikke var det sociale liv for os egentlig skulle gå ud på. Og så begyndte jeg at tænke vores sociale liv, og der er også mine børns sociale liv, som sådan en holistisk palette af sociale interaktioner med mennesker i alle aldre og mennesker i alle livssituationer. Og der blev det et virkelig berigende socialt liv, vi havde lige pludselig, fordi det gik op for mig, at det vi egentlig skal som forældre til hjemmeunger, det er at finde vores opskrift og vores rytme på det her alsidige sociale liv. Og det er også det, der bliver spændende, fordi vi jo netop er en hel familie, der skal ud og være sociale sammen, i stedet for at vi deler os op i forskellige arenaer, så er barnet socialt i daginstitutionen, og de voksne er sociale på arbejdsmarkedet. Når vi lever hjemmelivet, så tager vi ud som en enhed i forskellige aldre og forskellige behov, og så interagerer vi med mennesker på alle niveauer af samfundet, i alle roller i samfundet og i alle aldre i livsperspektivet. Så det er en meget mere bred palette af social interaktion, som du som forældre til hjemmeunger skal skabe, og der er det vigtigt at lægge den her institutionaliserede socialiseringsforståelse fra sig, fordi det for det første ikke er noget, børn har brug for, og for det andet er det ikke noget, som du kan rekonstruere, eller heller skal rekonstruere. Selvfølgelig skal dit barn have nogen at lege med, og der er det vigtigt at forstå, at børn helt op til 2-3-årsalderen, altså parallellejer, og først begynder at indgå i reelle venskaber omkring 2,5-3 år. Så at tage det med os og vide, at hvis vi ser på mit barns samlede sociale fære, hvordan lykkedes jeg så med at skræddersy vores sociale behov på en måde, som er meningsfuld for os. Du tager ikke noget væk fra dit barn ved ikke at sende dem i institution. Tværtimod så giver du dem noget, et socialt liv, som kan doseres i doser, som de er i stand til kognitivt at kunne rumme. Så det er altså en kæmpe gave i et barns liv at få lov til at gøre sig sociale erfaringer sammen med dets forældre, fordi der så er en tryg voksen til hele tiden at afkode og fortælle barnet, hvad det er, der foregår. Jeg synes, det har været enormt smukt at følge mine børn i de her udvikle sig i de her unikke sociale rammer, hvor jeg ser dem have samtaler med ældre mennesker og med børn på deres egen alder, og ældre børn og yngre børn og andre voksne, og have både sekundære omsorgspersoner og primære omsorgspersoner i deres hverdag, hvor de leger med børn i alle aldre. Som hjemmeforældre, der har vi virkelig mange bolde i luften. Det er alt fra at tage os af vores børns behov, til at håndtere de huslige opgaver, til at sikre legeaftaler osv. osv. Det kan føles som om, at der er virkelig meget, der trækker i os, og det er der jo egentlig også. Men en nøgle til at skabe mere ro i vores liv,
social ro i vores liv og mindre stress i hverdagen, det er at fokusere på det, der virkelig giver vores familie værdi. Og der er det igen en øvelse i at både afklare for sig selv, hvad er det egentlig, vi propper ind i vores liv, og mærke efter, hvad for noget af det giver så faktisk værdi. For mig har det været helt essentielt at finde et skema, som fungerer både for mine børn, men også for mig selv. Fordi når vi holder fast i de aktiviteter, som giver os mening, og det kan være alt fra en formiddag med fri leg, eller udflugt, eller tid sammen med vores venner, eller vores familie, eller hvad end det er, så skaber det ikke kun trivsel hos os, men det skaber også en rigtig stærk følelse af samhørighed, vil jeg kalde det. Det der med, at vi er her sammen, og det er os, der lever det her liv sammen. Det er de ting, som vi prioriterer at bruge vores tid på, som skal fylde os op med næring og mening i hverdagen, og derfor er det heller ikke overhovedet uvæsentligt at stille sig selv de her spørgsmål om, hvad vil vi gerne bruge vores tid på, og hvad giver os energi og glæde som familie. Der er ikke noget rigtigt svar på det her. Det er netop det smukke ved hjemmelivet, det er, at man selv kan lave sine opskrifter. Hvad er det, vi gerne vil bruge vores tid på, og hvad giver os glæde som familie? Det kan være alt muligt. For os har det rigtig meget at være rolig i morgen, og det her med at tusse rundt i nattøj ind til klokken 10 om formiddagen. Og for andre stikker det jo totalt, når jeg siger, at det er slet ikke til at holde ud for dem, at vi ikke er produktive før klokken 10, men det er produktivt for os at have de her langsomme morgener, hvor vi har tid til at vågne, og hvor vi har plads til langsommelighed og nærvær og hjemmelavet mad, eller hvad end det er, man lige laver og sidder og dims med et eller andet. For dig kan det være noget helt andet, det er kun et eksempel. Det kan også være en eftermiddag i haven, eller et udflugt til et eller andet sted, der giver mening for din familie. Det her med at skabe ro, det er vigtigt for mig at sige, det betyder ikke, at vi ikke skal være aktive eller engagere os i fællesskaber. Tværtimod, så er det det, der kan skabe ro, det er, at vi ved, hvad er det for nogle fællesskaber, vi prioriterer, hvad er det for nogle aktiviteter, der betyder noget for os. Men det, der er betydningsfuldt, det er, at vi gør det på vores egen præmisser og i det tempo, der fungerer for vores egen familie, for deri opstår roen. Og en anden vigtig del i forhold til det her med at skabe ro i hverdagen, det er, at vi husker på, at de voksnes behov altså også tæller. At man som hjemmeforældre skal huske på, at jeg skal også få noget ud af det her, fordi vores børn tapper ind i vores nervesystem og har brug for, at vi har indre ro. Så hvis vi engagerer os i alt muligt, der kræver alt for meget af os, så bliver det rigtig svært at være det, både over for vores børn og for os selv, og i de fællesskaber, som vi gerne vil byde ind med. Så det er altså ikke helt uvæsentligt at mærke efter, om man faktisk får noget ud af de aktiviteter, man indgår i som familie. For at slå en sløjf på det her med at tage stilling til, hvad det er, der giver værdi og social ro til vores familie, til os selv og til vores børn, og hvad det er, vi føler os forpligtet til at faktisk tage mere fra os, end det giver os, så har jeg lavet en lille øvelse til dig her, som du kan gennemgå, hvis det giver mening for dig. Det her med sociale forpligtelser, det kan både fylde i vores liv på en god måde, men det kan også føre til følelsen af at være overbelastet, eller alt for presset til at kan være nærværende for vores børn. Og særligt for forældre, der har valgt at være hjemme med deres børn, er det jo derfor væsentligt, at vi ikke vælger sociale forpligtelser og aktiviteter til, som dræner os mere, end de fylder os op, fordi vi hele tiden skal være så meget for vores børn. Og derfor er det vigtigt at kunne skelne på den her måde mellem, hvad er det for nogle sociale forpligtelser, der virkelig giver dig noget, og hvad er det for nogle, der måske trækker unødvendigt meget på dine ressourcer. Formålet med den her øvelse, det er derfor også at give dig klarhed over, hvad det er for nogle sociale forpligtelser, der bedst understøtter de værdier, du har i din familie, og de behov, I har, og så fravælge dem, som gør det modsatte. Det første, du skal gøre for at få lidt mere klarhed over, hvordan du skal prioritere dine sociale forpligtelser, det er, at du kan lave en liste over alle de nuværende sociale forpligtelser, du har. Det er både dem, du deltager i, og det kan også være dem, du føler, at du er forpligtet til at deltage i. Og det kan inkludere alt fra sociale arrangementer, eller besøg hos venner, eller i dit netværk, eller veninder, eller familie. Og du, så konkret som overhovedet muligt skriver du det ned, hvad der er i dit liv af sociale forpligtelser lige nu. Og så er trin 2 at vurdere hver eneste forpligtelse. Gennemgå dem, og så vurdere, giver det mening for mig, den her forpligtelse? Hvordan føler du dig før, at du deltager i den her forpligtelse eller sociale aktivitet? Og hvordan har du det efter? Føler du dig glad? Føler du dig opløftet? Føler du dig nærværende med dine børn? Eller føler du dig udmattet og stressende? Eller stresset, undskyld. Og når du har, så skal du også tage stilling til, er det noget, du har lyst til at blive ved med at gøre? Og der er det vigtigt at skelne mellem, at du kan have sociale forpligtelser, som du måske føler, at du er
forpligtet til at gøre, eller du føler, at du bør opfylde, og så kan du have aktiviteter, som faktisk giver dig glæde. Så det vigtige er egentlig her at dele dem op i, hvad er sociale forpligtelser, og hvad er sociale aktiviteter, hvor de her over ligesom er lystbetonede, og de her over er børbetonede, pligtbetonede. Og de pligtbetonede, dem skal du altså virkelig skære ind med en grov kam og tage stilling til, er det her noget, jeg vil bruge min tid på nu, mens mine børn er små. Og der i ligger også at tage stilling til, hvad betyder det for min familie? Er det noget, der styrker mit familieliv, eller er det noget, der gør, at vi føler, at vi bliver forstyrret i vores tid sammen? Og så er trin 3 at prioritere i de her forskellige forpligtelser og aktiviteter, og dele dem op i, hvad for nogen giver dig glæde, hvad for nogen er nødvendige for jeres trivsel, og hvad for nogen kan udsættes eller skæres væk, så I får mere ro i jeres liv. Og så kan du lave en plan for fremtiden, når du har prioriteret i det. Hvordan vil du håndtere dem fremover? Skal du til at sige nej til nogle forpligtelser, eller skal du skubbe på nogle aktiviteter, som du føler er for meget lige nu? Eller skal du kommunikere dine grænser omkring de her forpligtelser lidt tydeligere til dem, som du deltager i dem med? Det kan være familie, eller venner, eller netværk. Så har jeg skrevet en trin 5 på, og det er fordi, at som med alt andet, jeg taler om i det her webinar, så er det sådan med dine sociale forpligtelser, at det kan rykke sig over tid, så det kan være nødvendigt at vende tilbage og lave den her liste på ny, hvis man føler sig overvældet. Hvis man føler, at den sociale ro, den skrider lidt i svinget, så gå tilbage og lave en liste over alt det, I deltager i socialt, og så mærk efter, hvad giver glæde, og hvad føles som noget, vi skal gøre. Så er vi nået til 5. og sidste punkt i det her webinar, hvor vi skal tale om langsigtet ro, det her med at skabe bæredygtige rammer i hjemmelivet på lang sigt. Og her vil jeg tale ind i nogle økonomiske strategier for, hvordan gør vi det overhovedet muligt at leve hjemmelivet. Jeg vil også tale ind i det her, jeg har snakket lidt om før, med at fordele forældreroller og ansvar, så man kan både sørge for, at man ikke selv bliver alt for presset, men også det her med at passe på hinanden i hjemmelivet. Og så vil jeg tale lidt ind i, hvordan vi kan justere og tilpasse hjemmelivet så, i takt med, at vores behov ændrer sig, og vi ændrer os, sådan at det stadigvæk føles rigtigt, i stedet for at give op og sige, det dur ikke det her. Der er nemlig en masse værktøjer, vi kan skrue på for hele tiden at være tilfredse og trives i vores hjemmeliv. Når vi skal snakke om økonomiske strategier i forhold til at gøre det muligt at leve livet, så får jeg lyst til at dele med dig, at da jeg selv, da vi fik vores første barn i min familie, der troede vi, at det gode liv for os, det var fyldt med materiel lykke. Vi havde købt en kæmpestor nyrenoveret gård, og vi kørte rundt i en stor dyr Mercedes. Vi havde 2 gode jobs, vi havde 2 gode indkomster. Udefra set lå vi jo ret solidt i svinget, og det hele det kørte bare for os. Men med tiden, som vores barn blev ældre, og vi ligesom indgik i den her hverdag igen med, at vi skulle passe de der 2 gode jobs, og han skulle være et andet sted, for at vi kunne drifte hele den her fortælling om det gode liv med materiel lykke, så indhentede virkeligheden os ligesom. Så var det, at det blev klart for os, at det vi egentlig havde brug for, det havde egentlig ikke så meget med penge og alle de her statussymboler at gøre, men det havde rigtig meget at gøre med tiden og nærværet med vores barn. Og her en 7-8 år senere, så ser vores liv også radikalt anderledes ud. Vi har solgt den store dyre gård, vi har solgt den store dyre bil, og siden har vi flyttet i mindre boliger, vi har kørt i billige biler, vi har købt brugte møbler, brugt tøj, og vi tager ikke på dyre ferier, og vi spiser ikke så meget ude, og vi er det hele taget stået af den her forbrugsfest, som mange af os er opvokset i, hvor vi føler, at vi har haft berettigelse til at skal forbruge, og det kan man jo også vælge at gøre, men hvis man har brug for mere tid og nærvær med sit barn, så bliver det vanskeligt at opretholde den livsstil for de fleste. Og det her med, at vi har lagt vores liv om økonomisk, det betyder ikke nødvendigvis, at vi har levet i afsavn, fordi vi har haft tag over hovedet og mad på bordet, men det betyder, at vi har skulle prioritere i forhold til vores værdier, som jeg talte om i starten af det her webinar. Og vores værdi har simpelthen været, at vi vil være sammen med vores børn og have frihed til at være sammen med vores børn, mens de er helt små. Og det kan jo lyde meget simpelt, men sandheden er jo, at det er det overhovedet ikke, og det har ikke været let. Fordi økonomi jo er en faktor, der er konstant i vores liv, så er det også noget, der gør, at vi konstant kræver af os, at vi justerer om, og vi overvejer, om vi er på rette sti økonomisk også. Og vi har skulle balancere mellem det her med at have flere penge, eller mere tid til nærvær. Det betyder, at jeg i perioder har skruet op og ned for mit arbejdsliv, fordi at vi i perioder har syntes, at vi havde brug for nogle flere penge mellem hænderne, men det har jo så også betydet, at vi har færre timer til nærvær med vores børn. Og sådan har vi jo stået op og ned i de her 9 år, vi har haft vores børn hjemme, og det tror jeg, at mange hjemmeforældre kan genkende til, det her med, at økonomi, det er ikke en fiks størrelse, det er noget, vi hele tiden må genbesøge og tage stilling til de her punkter, jeg lægger op her. Noget af det, som I kan overveje,
hvis I gerne vil finde økonomien til at have jeres børn hjemme, det er nemlig det her med, hvor lang tid vil I leve hjemmelivet. For det er ikke uvæsentligt, hvor længe I skal have råd til at leve på den her måde, og I kan overveje, at det er en kortere periode, fordi så kræver det måske en mindre økonomisk omjustering, og hvis det er en længere periode, så er det en lidt længerevarende plan, I skal lægge. Så har jeg skrevet på, at I skal tage jeres udgifter op til overvejelse, og dele dem op i, hvad der er need to have, og hvad der er nice to have, og der skal man altså gå kritisk til værks, fordi det kan godt være, at vi synes, det er need to have at gå på restaurant, og have en dyr bil og et fint hus, og det kan også godt være, at det er for dig, men så må noget andet give i den anden ende. Og det er simpelthen en benhård prioritering, hvor vi igen må referere tilbage til vores værdier, hvilke af vores udgifter støtter ligesom op om vores værdier i de her år, og hvilke af vores udgifter hører måske til i en anden livsfase. Og når man ligesom har gjort det stykke arbejde, så kan man tage stilling til sine indtægter og lave en brainstorm om forskellige måder, I kan arbejde på, så I får den mængde penge ind, I har brug for, og måske finde alternative måder at generere indkomst på. Det kræver det her med at få udgifter og indtægter til at hænge sammen, også at man går ens forbrug efter i sømmene. Det var det, jeg lige beskrev, vi gjorde i min familie, hvor vi ligesom skar ned på alt det, der var nice to have i vores udgiftsposter, for at få råd til at have vores børn hjemme. Så er det svært at undersøge, om I kan få tilskud til pasning af eget barn i jeres kommune. I så fald, og i fald man har tænkt sig at gøre brug af det, så skal man regne på, om det er tilstrækkeligt for en at få det her tilskud, fordi det jo faktisk ikke er et særligt højt beløb, og i hvert fald ikke kan erstatte en fuldtidsindkomst for den forælder, hvis det er en forælder, der går hjemme. En sidste punkt, der er vigtigt at tage med, det er det her med pension og langsigtet økonomi. Det skal tages med i jeres overvejelser, fordi det kan have stor betydning. Hvis du har brug for at få mere input i forhold til det her med hjemmeliv og økonomi, så vil jeg henvise dig til min bog Hjemmeunger, som jeg satte billedet ind af her. Der er nemlig et helt kapitel dedikeret til økonomi, hvor jeg taler om, hvordan I kan få det til at hænge sammen, og hvad I skal tænke på, og hvordan I kan tænke økonomi anderledes. Det er nemlig ikke sådan, at jeg kan præsentere dig for en bestemt måde at gøre det på, for økonomi er så individuelt. Vi har forskellige udgangspunkter, vi har forskellige mål, og vi har forskellige behov, så det er simpelthen noget med at finde en model, som I kan tage udgangspunkt i, og så tilpasse det jeres specifikke situation. Og så tager jeg den her op, som jeg har talt ind i et par gange, men i forhold til at sikre langsigtet ro i jeres hjemmeliv, så er det simpelthen essentielt, at I får talt om det her med, hvis I vælger at have børnene hjemme, så er det simpelthen alfa og omega, at I taler om og anerkender og fordeler det her kæmpe store, ofte usynlige arbejde, der følger med at leve et hjemmeliv. Fordi det jo ikke kun i gåseøjne handler om at passe på jeres børn. Der er jo også, det er jo en fuldtidsopgave i sig selv, det her med praktiske, følelsesmæssige, organisatoriske opgaver i forhold til at have børnene hjemme. Selve omsorgsarbejdet, det er jo det, vi klassisk kender med at trøste og putte og give mad og rydde op og vaske tøj til en vis grad. Men så kommer hele den mentale belastning også ved konstant at skal have styr på at forudse og planlægge efter hele familiens behov. Og hvis ikke alle de her opgaver de bliver fordelt retfærdigt mellem jer, så kan det føre til en skævvridning i jeres relation, som er enormt uheldig og som kan have negativ indvirkning på, hvordan man har det med hinanden og hvordan man trives i hjemmelivet. Så det er altså ikke uvæsentligt, at man laver den her øvelse. I kan måske prøve at spørge jer selv, hvis nu at den hjemmegående, hvis der er en hjemme og en ude, det tager udgangspunkt i her, men uagtet, hvis en arbejdede 37 timer, og en anden arbejdede 37 timer væk fra hjemmet, vil det så være fair at forvente, at den ene, der arbejdede 37 timer, skulle have byrden af at drifte hjemmet med alt, hvad det indebærer, og den anden ikke skulle? Og der er svaret jo, og må svaret nødvendigvis være, at det er det selvfølgelig ikke. Og selvfølgelig er det heller ikke det, så i det vi anerkender, at det er et kæmpestort arbejde at tage sig af vores egne børn, fuldstændig ligesom det vil være, hvis en pædagog skulle gøre det, så skal den hjemmegående part selvfølgelig ikke have hele opgaven for at drifte jeres hjem og forudse alt og planlægge alt og indkøbe alt og vaske alt og gøre alt rent osv. osv. Så det skal fordeles imellem jer. I skal tale om, hvordan kan vi håndtere og sikre, at vi begge to får pauser og tid til os selv. Og det er jo en balancegang, som vi alle sammen lykkes mere eller mindre godt med, men det er vigtigt at have de her samtaler. Også det her med, hvordan kan vi håndtere vores arbejdsliv og forventninger til vores arbejdsliv hver i dag, sådan at vi får så vi får en balance i vores hjemmeliv, som vi har lyst til at opretholde og som fungerer for os. Ja.
Det er vigtigt med de her samtaler, for at I passer på jeres relation indbyrdes, og for at både den, der arbejder ude, og den, der er hjemme, hvis det er sådan, I kører det, har en arbejdsmængde og en arbejdsbyrde, som er rimelig i forhold til, hvad man som menneske kan rumme. Sidste punkt på dagsordenen, det er det her med, hvordan vi kan justere og tilpasse vores hjemmeliv, så det føles rigtigt for os igennem de forskellige faser. Og der er det vigtigt at tale ind i det her med, at hjemmelivet ikke er en statisk tilstand. Det er en dynamisk proces, som vi hele tiden tilpasser vores individuelle behov, og vores børns behov, vores partners behov og familien som helhed. Det kræver, at vi tager kritisk stilling til, at det, der fungerer i en periode, det måske ikke fungerer i en anden periode, og så ændre på det på den måde, som vi har gennemgået i webinaret i dag. Undskyld. Og så er det også rigtig vigtigt for mig at sige, at årstider betyder rigtig meget i hjemmelivet, og at vi i vinterperioderne kan have en følelse af, at det hele ikke er tilstrækkeligt, og det hele det ikke er godt nok, og børnene er syge, og vi får lyst til at ændre på det, fordi det er svært. Og jeg vil ikke sige, at det ikke kan være nødvendigt at ændre på det. Det kan det selvfølgelig nogle gange, men jeg får lyst til at sige, at hvis du er i en hård periode i hjemmelivet, så vil jeg anbefale dig at vente med at træffe store beslutninger, indtil støvet har lagt sig, eller hvad skal man sige. For det er tit sådan, at når foråret så kommer, og tingene bliver lidt lysere, så ser du også lysere på den hverdag I har. Det var det. Alt for nu. Nu nåede vi igennem mine 5 punkter i forhold til at skabe ro i dit hjemmeliv. Jeg håber, at du fik det ud af webinaret, som du søgte. Hvis du har brug for flere ressourcer omkring hjemmeliv, arbejdsliv, økonomi, socialt liv, trivsel og egenomsorg og alt, hvad der er vigtigt, når vi lever hjemmelivet, så er du velkommen til at følge med på mine sociale medier, som det fremgår af skærmen her. Jeg er både på LinkedIn og på Instagram, og så vil jeg også naturligvis igen opfordre dig til at læse min bog Hjemmeunger. Den samler alle mine personlige og faglige erfaringer med både at leve og debattere omkring hjemmelivet, som jeg har levet i 9 år, og jeg har både været arbejdende og ikke arbejdende hjemmemor. Jeg har arbejdet ude, jeg har arbejdet hjemme, jeg har arbejdet deltid, jeg har arbejdet fuldtid. Der har været mange forskellige faser, og alle de her faser beskriver jeg i min bog, hvor jeg også taler om de forskellige måder, jeg har skruet det sammen på, eller vi har skruet det sammen på. Og så har jeg inviteret en masse spændende fagpersoner ind, som hver især byder ind med deres vinkel på de forskellige udfordringer, der kan være i hjemmelivet. Hvis du har brug for personlig sparring på din egen specifikke situation i forhold til at leve hjemmelivet, eller overveje at leve hjemmelivet, så er du velkommen til at kontakte mig på mail, på den mail, der fremgår på skærmen her. Jeg er oprindeligt uddannet filosof, og jeg har mange års erfaring med at indgå i ledsaget rådgivning med forældre til hjemmeunger, eller forældre, der ønsker at leve livet med hjemmeunger. Det var alt, og tak for nu.